Glæd dig til at møde Plop, Pusle, Michael, Jan, Amalie, Onkel og fru Flint i Min Søsters Børn og Kuldegraverne. Hvad laver du? Vi lærer skide til skid, far. Men ikke pege på os, men... Hvad gjorde han så med alt det guld, de havde fundet? Jeg har jo arvet et kort. Det kort skal vi have fat i. Ja. Guldet er forbandet. Folk bliver tosset af det. Amalie, vi kan blive stinkende rige. Men minen ligger jo langt ude i ødemarken. Tag med på et fantastisk eventyr i den kanadiske vildmark. Pusle? Plop? Jeg har lagt jer mod bjørn. Sagde han ikke, at vi skulle kigge os efter for flot? Og med flot kan man vist ikke være grundig nok. Jamen, så er det store spørgsmål bare, hvor starter vi? Måske mellem tæerne. Vi er nok nødt til at gå tilbage nu. Michael! Der er noget i den bag klip. Min Søsters Børn og Kuldegraverne. Lander her i biografen i vinterferien.